endnu et spændende foredrag om åndsvidenskaben. Og grunden til, at jeg har valgt at kalde, jeg tror, det er første gang i sagens historie, der har været om det der, på den måde, fjendekærlighedens udøver, mennesker og deres kendetegn, i høje åndsvidenskaben. Og jeg prøver mig lidt frem. Det trænger der. Ja. Så, hvad hedder det? Jo, det jeg vil tale om i dag, det er sådan noget, der har, det har ligesom udviklet sig over, det har udviklet sig over tiden. Der mangler en gulerod. Hvad? En gulerod. Hvad? En gulerod. Det er sikkert voksen. Okay. Det jeg vil tale om i dag, så jeg er redaktør på Den Nye Verdens Kultur, det her tidsskrift, som der udkommer sommer og vinter, som er tidsskrift for det tredje testamente. Det eneste tidsskrift, der er for det tredje testamente overhovedet. Der kalder sig tidsskrift for det tredje testamente. Tørt kalder sig det. Det som jeg har skrevet, vi kan ikke lige huske, hvornår det var, om det var det sidste, næstsidste, tredje sidste, der skrev jeg simpelthen en leder, der hed Fjendekærlighed. Og det handler jo om, at Martinus han kommer jo og tager fra Jesus og analyserer alle Jesus udsagn. Jesus gav det dogmer, og han eller ikke dogmer, men han kom det med parabler, historier, og han forklarede nogle ting til datidens mennesker, der havde et meget lavt niveau i bevidsthedsmæssigt, tankemæssigt, følemæssigt, intelligensmæssigt, og de skulle have sådan nogle historier. Men Jesus, Martinus han kommer så og analyserer det hele. Og i den sidste bog, den her, der hedder Den Intellektualiserede Kristendom, stadig med, ikke på Martinus måde, men på Rådets måde, med J. Martinus sagde, at det skulle være med I, men byt med det. Vi skal jo kravle, før vi kan gå. Og den hedder inde i den her bog, har den en undertitel, der hedder Den Intellektualiserede Udødelige Kristendom som Menneskehedens Kommende Livsfundament. Det er ret kraftigt titel i virkeligheden. Og under retssagen, der sagde de her mennesker, at det havde noget med kristendom at gøre. Det siger Martinus selv. Det er, åndsvidenskaben er ifølge Martinus den sande kristendom. Det er den endelige kristendom. Han kalder den også Jesus-kristendommen i livets bog nummer 7. Helt hen i slutningen, hvor han siger, nu har I lært det og det. Så jeg vil tale om det her, fordi det ligger mig meget på hjertet, at tale om fjendekærligheden. Jesus han siger til sine disciple, I skal elske, at man kan elske sine venner. Det gør selv hedningene. Men I skal elske jeres fjender. Og det er meget sværere, og vi kan jo sagtens elske vores venner, dem vi er gode venner med, og dem vi kan klappe på ryggen, og vi er stort set 90% enige med alt det, de siger. Men det er meget, meget mere vanskeligt, hvis vi er 10% enige med det, de siger de andre. Og de andre ikke giver os en kold skulder, eller hvad det nu hedder, ikke, eller at vi er på tålt ophold, eller hvad vi nu kalder det. Der kan være mange, man kan sige det på mange måder. Folk kan have et varmt hjerte, et koldt hjerte. Jeg opfandt også et ord i går, der hed pligtkram. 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 Ja. Der kommer sådan nogle ord til mig efterholden, som, og det er noget, folk gør, når de vil vise, at de er meget kærlige, men ikke nødvendigvis er kærlige. Martinus holdt en tale til Sam Singersen på hans 90-års fødselsdag eller 80-års fødselsdag, og der talte han om, han sagde tak til Sam, den store mæcen, som gav, som havde ikke 2 terminer om året, men 4, han havde også instituttet sig betalt. Han betalte jo i lange baner, så at det her foretagende det kunne køre. Det gjorde han i menneskealder. Og der siger Martinus til den tale, som jeg har nedskrevet, der siger han tak til sammen. Mm. Men det er jo bare et fattigt ord at sige tak, fordi det kan jo godt forstås som en kamufleret isklump med chokolade på. Men det er det ikke, når jeg siger tak til dig sammen. Så siger jeg tak, fordi dit navn vil blive husket i årtusinder i fremtiden. I eventlige tider. Det han gjorde, det vil der blive skrevet bøger om, og det han gjorde for sagen, er enormt, enormt. De var slet, der var slet ikke kommet ud af starthullerne ude i ham, og nogle helt andre store, Stisen i Aarhus, og mange andre, der gav små midler, og mellemstore midler, og kæmpe midler. Så det der med,
at elske sin, du kommer tilbage til det med fjenderne, og jeg, det er ikke sådan et velkonstrueret fordrag med 35 slides, hvor vi bare kører derudad. Det er det faktisk ikke, fordi jeg vil måske have jer lidt ind på at lave en dialog med jer om det undervejs lidt senere. Fordi fjendekærligheden, det vil sige, vi skal, Martinus siger jo, at han citerer gang på gang i det her, det undrer mig, da jeg læste den. Den her bog er jo sat sammen af flere forskellige rådsmedlemmer, som det er virkelig ikke den rigtige bog, den her bog, der ser sådan her ud. Den er flækket sammen, der er puttet alle mulige historier i fra andre bøger, og det, der er jo sket rigtig mange ufuldkommenheder. Så vi, det vi ønsker i Hvide Skole, det er at få de ægte bøger, de ægte love og den ægte ånd ind. Det er meget vigtigt, at alt skal være original, og originale bøger, originale love, alt skal være originalt. Det er bedre at være en god original end en dårlig kopi. Men i den her bog, der fortæller han jo gang på gang, så citerer han, husk jeg sige, han i den der bog, som også har den undertitel, der citerer han gang på gang de der udsagn af Jesus. Og han gør det nok 10 gange. Jeg undrer mig, da jeg læste, han bliver ved med at sige det gang på gang. Det er ligesom om, kan I ikke fatte det? Det er den sidste bog, han skriver. Og der er fire ting, vi skal gøre. Det, og man kan sagtens lappe det af. Altså, man kan jo sætte sig ned og meditere på det, ligesom man mediterer på fader vor. Fader vor. To ord ad gangen, eller en sætning ad gangen. Og jeg har tænkt meget over, hvorfor? Det ser jo så enkelt ud, når jeg læser, men når jeg tænker efter, så er det virkelig svært. Fordi, hvad er det, vi skal gøre? Fire forskellige ting. Vi skal elske. Elsker eders fjender. Elsker eders fjender. Og det siger Martinus jo bare, det skal vi huske at gøre. Og det er meget lettere sagt end gjort. Og der er mange, der siger, jeg har ingen fjender. Jeg har ingen fjender. Og jeg vil sige, at det tager vi lige med en græsalt, den udtalelse. Fordi vi kan jo møde alle mulige mennesker, der bliver møgsure på os af alle mulige årsager. Ja, ret hurtigt. Og det kan være fra helt uventede kanter, det kan være fra meget nært hold, det kan være lige inde midt i vores familie eller vores venner og bekendte, og så synes de bare, at man er blevet mærkelig en. Og så dem, der er venner, kan også lige pludselig blive fjender. Og så siger Martinus selvfølgelig det der, hvor han skriver til en mand, der slet ikke kan finde ud af det her åndsvidenskab, så skriver han, du skal udslette begrebet fjender af din bevidsthed. Og det er selvfølgelig det, vi arbejder os hen på, så at komme derhen og tænke, at alle dem, vi arbejder med, alle mulige, uanset vi kan lide dem eller ikke lide dem, så er det jo meget mennesker ligesom os. Enten er de lidt bagefter os på traptrinene op igennem udviklingen, eller de er lidt foran udviklingen. De kan også være langt højere end os. Nogle vi ser mega op til, at de kan det hele og så videre. Og så er der også nogle, vi siger, ej, de er godt nok gumpetunge dem der. Hvad er det, der sker? Men vi har jo selv været der. Vi går op ad en trap, og hvis vi går og fordømmer nogen, der er gumpetunge, eller hvad vi synes, de er, så har vi selv været der tidligere. Vi har selv været der på 1, 2, 3, 4 liv tilbage, og der hvor vi beundrer dem, der er op på trappen og kan det hele og så videre, som vi er to. Altså nu taler jeg moralsk. Vi kan også beundre nogen, der kan matematik godt, eller fysik godt, eller hvad som helst. Der bare mestre et eller andet fag. Det var det, vi talte om sidst. Niels Bohr sagde, at en ekspert er en, der har gjort alle tænkelige fejltaler på et bestemt snævert felt. Og det er vi alle sammen i gang med på et eller andet felt, og vi går masser af fejltaler. Indtil vi bliver klogere. Men hvis vi tager den øverste sætning her, elsker eders fjender. Dem skal vi elske. Og så vil jeg sige, Martinus siger jo mange foredrag, vi skal skinne, han slutter mange foredrag af med, vi skal skinne som solen på vores medvæsener. Og smelte isørknerne i deres hjerter, siger han. Det er bare sådan. Altså det er vores job at smelte dem og tø dem op. Hvis de er sure, misundelige, vrede, hadefulde eller you name it. Det kan være alle mulige ting. Så skal vi vil han opfordre til, fordi han opfordrer til, at vi tilgiver vores, dem, der ikke kan lide os, og dem, vi ikke kan lide. Så vi skal være, eksemplet er altid solen, det er faktisk det sidste punkt på de 12 grundfaciliter, som Michael fortalte om i morges, og Ingemar fortalte om i går. Det er som solen. Solen er, og det har også været helt tilbage i Egyptens, det har været i alle de store religioner. Vi skal være som solen. Vi skinner, det skiller på onde og gode, på retfærdige og uretfærdige. Alle sammen. Og når jeg siger uretfærdige, det er dem, der ikke følger loven. De retfærdige er dem, der følger livsloven jo. I den måde, det skal forstås på ordet retfærdigt. Men det er den første ting, vi kan sætte os ned og meditere lidt over.
Hvordan skal vi være sad med at elske alle dem der, vi ikke kan lide, eller de ikke kan lide os? Det er den første ting, vi skal begynde at tænke over. Og hvordan skal vi håndtere dem? Skal vi fejle ind under gulvtæppet og ikke gøre noget? At sige, at jeg vil ikke have med det at gøre, jeg magter det ikke, eller jeg overgiver det ikke fandelig vold, jeg giver det gud i vold. Jeg giver det bare over til en høj magt, jeg overgår ikke at tale med ham eller hende. Det bliver for svært. Og det er der de fleste af jer, jeg har selv været der mange gange, hvor det er, der er sådan en gulvtæppe, vi fejler ind under med det. Og så vokser det bare større og større. Og så vælter vi over gulvtæppet til sidst. Så vi bliver nødt til, jeg har gået til alle mulige lærere, der har lært mig alt muligt. Der var en shaman engang, der sagde til mig, man skal enten tale det ud, eller handle det ud, ellers slimer det til i kroppen på dig. Altså, sanerede følelser, det bliver slim i kroppen, slim i lungerne, slim i næsen, slim i det hele. Jeg blev 7 gange polyper opereret. Så jeg tog mig 10 år at lære det, og sig hvad du mener. Så kroppen skulle nok fortælle mig, jeg tænkte, jeg kan tåle alt, det kunne jeg ikke. Kroppen lukker af på den ene, og det har den sikkert gjort på mange år til en. Enten med kulde eller alt muligt. Jeg får det selvfølgelig ikke til bunds. Altså, der kan ske alt muligt. Man tror, man kan klare det hele, det kan man ikke. Man bliver nødt til at håndtere det man tænker, det føler man. Det er så ikke værd. Så vi skal passe meget på, som også Helge taler om på leddag, og nogle andre også taler om. Det vi tænker, det føler vi. Og tankernes kvalitet er mega vigtigt. Der står Martinus om tankernes kraft. Det er sindssygt vigtigt. Og åndsvidenskaben. Det er jo, når vi får sådan et kursus her, som nogen sagde her, det er jo meget forceret, vores kurser. Vores kurser er meget forceret, intensive, og det er meningen, og det har det været lige fra vi startede i 2012, fordi jeg kan ikke selv tåle at sidde og høre et foredrag om dagen, og så rende rundt ned på stranden i 12 timer. Det er ikke min kop te. Vi skal have i mit liv, der sker noget, og det vil jeg håbe, og alle dem, jeg tiltrækker, vi tiltrækker, så sker også noget i deres liv. Vi er first movers, mange af os. Og det vil sige, at vi rykker først. Vi er dem, der rykker først. Så det betyder, det første det er, at vi skal elske vores fjender, og det kan vi gå hjem og meditere rigtig meget på. Jeg er blevet faktisk hængende op på køleskabet hjemme, fordi det kan man gå og tænke rigtig meget over. Og når vi går herop, så er vi jo inde i et helt andet univers, end vi går ind på hovedgaden i Nykøbing. For vi er jo udsat for salgbombardement, når vi kommer ud i det rigtige, virkelige, altså almindelige liv. Lad os kalde det almindelige liv, hvor alle mulige fortæller alt muligt. Alt mulige løgnhistorier, reklamehistorier og alt muligt. Vi skal være meget stærke for at tåle livet i virkeligheden. Det kræver noget at tåle livet. Og Martinus var jo i begyndelsen, da han fik sin kosmiske bevidsthed, så var jeg så frygtelig sensitiv, sagde han. Jeg var så frygtelig sensitiv. Men det måtte jeg jo bare lære at håndtere. Han kunne bare sætte sig ned, jeg er særlig sensitiv, og så er han værdig. Jeg skår ikke værdig. Jeg er for sensitiv, jeg skår ikke værdig. Nej, han tog sig sammen. Og når han var meget sensitiv, så lærte han at håndtere det. Han skulle næsten brække sig, når han sad i sporvognen, og sad over en, der er sukkersyge. Han tumlede, han fik jo alle sygdommen ind. Han turde slet ikke tage sporvognen, fordi alle de sygdomme, de havde sygdomme alle sammen, det gik lige over i ham. Jeg var så frygtelig sensitiv, og nogen mener, det er meget fint at være det. Jeg synes, jeg har selv været det. Jeg har gjort mig lidt mere hårdhudet med tiden. Jeg er født sensitiv, men jeg er stadigvæk, men jeg har mødt, ligesom Martine, mødt at håndtere det. Vi kan ikke bare sige, at jeg kan ikke noget, og jeg kan ikke noget. Det går bare ikke. Det går simpelthen bare ikke. Ikke i mit liv. Så punkt 1, så skal vi elske vores fjender. Nummer 2, så skal vi, det er sådan et gammelt ord, vi kommer fra kirken, Herren velsigner dem og bevarer dem og så videre. Så det bliver man velsignet hver søndag, ikke? Velsigner dem, som forbander eder. Forbandelser, det er jo simpelthen sort magi. Det er jo, når folk sender negative tanker ud til os i lange baner. Og Helvede havde en i foredraget i mandags eller tirsdag, havde hun en bøn, som Martinus havde så hurtigt skrevet ned på en seddel til en, der hed Inge Sørensen, der arbejdede i statsministeriet, der var en kontorchef, eller der var departementchef, eller hvad der var, der jagtede hende simpelthen og skældte hende ud hele tiden. Så sagde han, okay, jeg tager bare lige den her sådan ned i skrummeskinen, det er Karl Sikkerskov, så skriver vi. Det der med, en af bønderne af de 4 bønder, der var der, hver det over at være beskyttet mod dine egne negative tanker og andres negative tanker. Det vælter jo ind over os. Hvis man kunne se det, så ville det være sikkert sådan en helt orkan ind over os. Nogle gange er alle mulige, der tænker alt muligt om os. Bare fordi vi for eksempel interesserer os for det her. Vi ved det jo, pas på, at gå varsomt. Ikke?
Så vil, hvad betyder det at velsigne? Det er måske ingen kan google det, men vi sad, Ingemar sad og mig og sad og et par stykker andre sad og snakkede om det i går aftes. Velsigner, det er noget med indhylde. Kan du sige det, Ingemar, hvad du mener det er? At velsigne folk? Ja, det er jo, at man ønsker dem alt godt, og at man, prøver at ligesom indhylde dem i den kærlighed, som finns overalt i universet. Præcis, præcis. Fordi det er jo et lidt ikke så ofte bruger ord. Altså, da Martinus var barn, der gik bønderne over på heden, og så råbte de til naboen, herr Hansen, ha' en velsignet gudsdag. Og så sagde han, hvis man sagde det inde i København, så røg man på Sindsbyg Hospital. Og så troede de ikke, var rigtig kloge. Men det mente de der bønder, der gik over på marken, ha' en velsignet dag. Og det ønsker man op med over marken, hvis man ligger pløjet bag hesten. Altså, men det gør man ikke i dag, hvis man går ikke og siger det ind på Vesterbrogade i hvert fald, fordi så vil tænke, det er ikke, jeg slukker ud fra en ting. Så siger jeg bare, skubber du halv med det til. Så det er sket for 150 år, det skiftes i talesproget, ikke? Velsigner, det vil sige, at vi skal indhylde dem i hvidt lys, eller i kærlighed og harmoni og humanitet, dem som forbander en. Og vi ved godt, at der er nogen, der ikke kan lide os. Jeg har prøvet det rigtig mange gange i mit liv, og det har jeg set også mig. Jeg har prøvet, jeg var i en boligforening en gang, hvor jeg stillede op og vandt formandsposten mod en kvinde, som ikke havde forestillet mig, at jeg ville gøre det. Hun hilste ikke på mig siden den dag, overhovedet ikke. Men jeg hilste på hende hele tiden, og så her for noget tid siden kørte vi forbi hende. Jeg tror, det var Tom og Johnny, der hilste på hende. Og det er 2 og 3 år efter, så hilste jeg på hende. Jeg har bare hilst på hende 300 gange, uden hun har hilst på mig. Og hun kunne bryde sig ikke om, fordi hun var sådan en rigtig moderfit der bestemte alt i den boligforening. Og det havde hun altid gjort. Og det mente hun havde nærmest fødselsret på. Men det mente jeg bestemt ikke, hun havde. Og jeg mente, hun gjorde en masse fejl. Så jeg stillede op og tænkte stor på bagelse, og hold kæft, jeg fik nogle lynende øjne nogle gange. Og først havde jeg jo prøvet på, fordi hun havde hjerteflimmer og alle mulige andre ting, så havde jeg jo prøvet på, og hjælpe hende med alt muligt, at skrive referater og alt muligt. Det har jeg oplevet et par gange, fordi man prøver at hjælpe et menneske, og de er virkelig ofre, og så er man redder, og så bryder helvede løs, når de bliver raske. Så jagter de en og forfølger en bagefter. Så forbander de mig en bagefter. Jeg har prøvet det 3-4 gange. Først vil de have mig på deres måde, og hvis ikke de får det, så fanden tager ved dem. Altså, det, jeg har oplevet nogle gange, men hvad står der her? Velsigner dem, som forbandet, og forbandet, hvad er det? Det er jo det modsatte af at velsigne. Det er jo sikkert at indhylde dem i alt muligt sort tanke, man sender mod dem. Er det nogle forfærdelige noget, det må gå dem rigtig frygteligt, og de skal ikke have hjælp med noget som det. Eller hvad man nu kunne finde på at tænke op for noget. Og sådan nogle tanker ved vi godt, at dem skal vi, hvis vi får sådan nogle tanker, så kan vi prøve at lade dem lige passere lidt forbi og gå lidt væk. Og væk fra, så slip dem, fordi det er ikke sundt for os. Det er sundt for løven og tigeren og alle de der rovdyr, der skal nakke en og få noget at spise sin far. Men det er ikke sundt for os, vi kan ikke tåle at tænke sådan. Det går i blodet, det magnetiserer blodet, det ødelægger vores organer, det nedbryder dem, det gør dem svage. Det gør alt det der, som vi har talt om, der er nogle andre af jer talte også om det forleden dag. Så vi skal, det der med forbandelser, det er noget værre noget. Det er faktisk, man kan faktisk besætte folk, hvis man tænker tilstrækkeligt ondt om dem. Og Martinus han vil helbrede jo mange folk for besættelser. Hvor folk de tænker ondt om dem. Det kan også være fra den anden side. Man skal huske, at alle dem, der er døde, de er ikke sluppet ud af. De kan jo sagtens sende tanker til os fra den anden verden. De er afdøde. De kan forbande os. Også fra de fysiske mennesker, der render rundt hernede på jorden, og dem, der er på det åndelige plan. Så man skal bede om beskyttelse mod både døde og afdøde tanker. Det er hele vejen rundt, for man er sikker. Og det, man skal gøre det ofte. Og man skal tilgive dem, de gør det. Fordi de kan jo ikke vide bedre. Og vi har jo selv været der nede af trappen på tidligere. Vi har selv været sådan. Det synes vi aldrig nogensinde skulle blive åndsvidenskab i dag. Vi har været i mørket, som Gerhard Larsen sagde. Vi skal ikke kigge på de tidligere liv. Det er bare om at skrue lokumsbrættet godt fast. Altså, vi skal ikke kigge tilbage. Men altså, jeg ved det ikke. Og det er der også nogle af de nyere filosofier inden for psykologi, der simpelthen forklarer, lad være med at kigge for meget på fortiden, det er retskrammermæssigt. I kan kigge på det, og så skal I tilgive det med bøn og tilgivelse. Og så er det bare fremad. Vi kan kun leve i nuet. Vi kan ikke ændre fortiden overhovedet, men vi kan ændre fremtiden, ved at vi ændrer nuet. Okay, det var nummer 2.
at vi skal velsigne dem, og det kan vi jo sidde og tænke på, at jeg ved, at du har gjort det hele, nogle gange, du sidder i bilen om morgenen og fortæller dig mange gange, så kan du sidde og velsigne alle mulige. Kan du fortælle noget om det? Du sad i bilen på vej til arbejde og sådan noget. Nå ja, jeg sagde det højt til mig selv. Så... For eksempel? Ja. Tog en remse igennem det hele. Ja. For at velsigne dem. Også dem, du har været problemer med, ikke? Jo, jo. Ja. Også dem, man ikke ved, man har problemer med. Ja, men det er de ukendte. Både de kendte og de ukendte. Ja. Der kan være folk, der pivhamrer med sundt på os og ønsker sig helvede til at være hen på pebrede bruger. Men vi ved det faktisk slet ikke. Så vi skal både de kendte og de ukendte. Vi skal være hele vejen rundt. Må jeg sige noget? Ja, selvfølgelig. Okay. Nå, det er det. Jeg kender han, eller kendte, nu er han fysisk mere. Men han fortalte, at han manglede sin far hele sin barndom. Ja. Og så, da han begyndte ligesom at blive lidt åndrig på en anden plan, så begyndte han at lave bekræftelser på, at han sad på skulderen af sin far i Tivoli, og fik sådan en hvad hedder de der blås? Ja. Og da han har gjort tilstrækkeligt mange gange, så var det ligesom om, han blev afklaret med sin far, som ikke har været. Ja. Så nu, og han sagde det, og så sagde han ikke, at han manglede sin far, så jamen, jeg havde en god far, fordi at vi... Altså, fordi det vi fortæller os, at hun er til sandhed eller det løgn, så bliver det til sandhed i en. Og han brugte det så på den måde, at han så fik sin far. Så man kan gøre det med godt eksempel. Godt eksempel, Connie. Og det er også præcis det, Martinus skriver i den artikel, der hedder Livets Kartotek. Der siger han jo, du er fyrste i dit eget tankerige. Og der kan du som fyrste gå ned i det kartotekskort, som man havde i gamle dage, sådan en ruller, eller man kunne trække op af en kast. Så kan du se, Jan, 5 år, 3 år, hvordan var det der? Og så kan man jo aldrig for sent at få en god barndom, uanset hvor slemt det er. Hemingway, den store forfatter fra Amerika, han siger, der er ikke nogen, der bliver gode forfatter uden dårlig barndom. Altså, han havde en dårlig barndom, ellers bliver du ikke en stor kunstner. Og det er faktisk, hvis du ser dem efter i sømmen, så alle, de har haft det af helvede til, og så bliver det nogle store kanoner, eller går helt i ordet. Men altså, Martinus siger, nå, undskyld, den her, vi har endda været så fornuftige i det her blad. Og bringe en livets kartotek, for det er hammer kort. Hvilket nummer er det? Det er, hvornår er det? Det er august 23, sidste sommer. Og der startede man med at sige, at hver eneste menneske på jorden er en regerende fyrste, men dets rige er ikke af denne verden. Og så står der lidt senere. Man kan, jeg tager lige et lille stykke af Martinus her. Man kan derfor ikke være forsigtig nok med at indlænde tanker i sit eget kartotek om andre levende væsener. Han siger jo, at vi ligesom kan se vores tankekartotek. Hvad tænkte jeg om ham der, skolelæreren, da jeg var 15? Ham fysiklæreren, der var efter mig, og mobbede mig, for eksempel. Eller hvad man nu kan finde på, så har jeg bare nogle tænker. Og så kan man lige se, at hvad betød det egentlig for mig? Det kunne godt være, at det havde en gavnlig virkning lidt senere, at jeg gik i en anden retning med min uddannelse eller noget andet. Eller i hvert fald ikke skulle læse fysik, eller hvad det var. Så vi kan jo se, at han hjalp mig, selvom han var en slem og gæld, ikke? Man kan derfor ikke være forsigtig nok med at indlænde tanker i sit eget kartotek om andre mennesker, om andre væsener. Det kan også være dyrene jo. Ellers bliver man let uretfærdig over for dem, og det vil hverken gavne dem eller en til. Man er uretfærdig, hvis man fylder sit kartotek med tanker om, at han er en idiot, og hun er en irriterende en, og så videre. Uden samtidig at tænke over, hvorfor de er, som de er, og nøje med at bedømme dem, og ikke dømme dem. Altså, vi må godt bedømme. Bedømme, det er, tak. Det er uden ladning. Det er uden ladning. Fordømmelse, det med had og hævn og det hele. Så kan vi jo lige fandt den der, det var lige passet. Jens Erik kommer altid, når teltet, han kommer lige, der er nogen, der kommer forbi, også Peter Rohr og Signe og dem. Det sker i det her, den her synkronicitet, der er lavet i godset. Vi står alene, der er ikke flere til at hjælpe os med teltet, så kommer den forbi, så kommer den forbi. Det er hele tiden, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, og nu kommer jeg for lige den artikel, lige deroppe, det gør jeg lige store mange af dem. Og det er selvfølgelig, vi siger bare tak, at det lykkes på den måde, for jeg skulle ikke have sagt, det blev enet over det. Så det vil sige, vi skal velsigne dem, der forbander ledere. Altså elsker fjerderne, der har vi ikke gået igennem. Vi skal velsigne dem, der forbander en. Og så skal vi gøre dem godt. Jeg har det med mine. Jeg har skrevet de her ting med stort med blåbogstaver, fordi jeg tænker, det er de vigtige. Vi skal gøre dem godt, som hader ledere. Gud, er der nogen, der hader mig? Ja, det er der nok en gang imellem. Vi har jo været i retssag i 8, 9, 10 år. Der var nogen, der sendte mega dårlig energi til hele firkløret og til alle mulige andre.
Ja, det har været i mit forretningsliv, der har nogen, der har gjort det. Ja, mine børn har endda gjort det på et tidspunkt. Jeg fik en sms fra en af mine børn for 4-5 år siden. Jeg var aldrig nogensinde set dig mere i mit liv, far. Hold det op, tænkte jeg. Det gik lige hjertepulen på mig. Men altså, det gik. Men den tid er over. Alt går og sover godt. Men man må håndtere det. Vi lavede sådan noget familietamtam møde og fløj en dame ind fra, som boede op på Thule, som blev sendt til Thule, når soldaterne, de amerikanske soldater, ikke kunne forene, så kom de ind og snakkede med hende, så blev der ordentligt i rækkerne. Hun blev sat over på min familie, og det tog 3 gange, så kom der, så begyndte vi alle sammen at forstå, vi skal kunne tale i tryghed og psykologisk tryghed, hvad er det, at vi skal kunne tale med hinanden, og vi må sige, hvad vi siger, hvis vi siger, selvom det er noget røvel, og vi må godt være tvivlende, og alt det der, det hjalp kolossalt meget, sådan rent på en 4-5 ting. Man kan jo håndtere ting, man må gøre noget. Jeg var helt kørt i stå med det der. Og jeg havde kvaret mig lidt. Det var derfor, alt det kom på grund af mig. Jeg havde kvaret mig over på mine børn på flere områder. Det måtte jeg bare indse, at det havde jeg gjort. Og det havde jeg gjort for mange år siden. Og så, fordi jeg ikke havde talt om det i tide, så havde det gået blevet rigtig stort og tykt. Og til sidst faldt vi alle sammen over. Men, og det var, jeg vil sige, jeg var selv, det var årsager virkelig. Jeg havde selv ikke taget hånd i hand. Jeg måtte tage sten i den anden hånd for sit liv. Og så videre. Det var noget med, og jeg skulle lære at blive nærværende over for mine børn. Eksempelvis være nærværende. Og det startede med, at jeg til sidst ikke blev inviteret til børnefødselsdagen. Og tænkte, det var så mærkeligt til børnebørn. Men du er aldrig hjemmefra, du rejser altid. Du er aldrig nærværende. Okay, fint. Så fik jeg det. Men det var jo fordi, jeg skulle lære det der. Jeg havde en lærer, de havde også en læring med, at det ikke bare skulle skyde skyld på mig hele tiden. Så vi havde en læreproces begge to. Det er bare et lille eksempel af sådan en, hvad hedder det, forvandlingshistorie, jeg fortæller. Fordi vi kan alle sammen blive klogere, og vi begår alle sammen fejl. Det er meget sjældent, at fejlen kun er på en side. Okay, så kommer vi den der, gør dem godt, som havde leder. Ja, det kan man sikkert være masser af eksempler på. Vi ser det, hvis vi bare åbner fjernsynet og kigger på alle de der politikere, de siger en masse ting om hinanden, for at profilere hinanden, imod hinanden. Og så går når de er færdige, så kameraet er slukket, så går de ned og drikker en snaps i snapstingen, eller hvad det er. Altså, det er jo big showtime, det der, mange gange. Og de elsker jo hinanden, men så får de så foran til kameraet, så skal de have hinanden. Sjovt. Og så foregår der worldwide. I de lande, hvor der er en fri meningsudveksling, de andre lande, der bliver vi jo smidt til Sibirien, eller hvad der sker. Der får man ikke lov til at sige noget. Vi bor heldigvis i Skandinavien, i Danmark, i den frie verden, i en forholdsvis frie verden, i forhold til den verden, der slet ikke, i forhold til den verden, der er diktatur. Ikke? Så vi gør dem godt, som havde yder. Så ja, det skal vi huske. Og så kommer vi ned til den fjerde og beder det her om bøn. Bøn, det er jo, har en stor stjerne hos mig, og I også hos Martinus. For bønnen er den største højpsykiske kraft og bønnen, så vi bruger bønnen om ting. Og jeg skal fortælle det senere, jeg bad jo om at op på terrassen og møde nogen. Inge talte, at han kom med det nye begreb inden for sagen. Vi har jo idealisterne. Det er dem, der er beskrevet i bisættelse fra stykke 119. 20 og 21 fra, og I kan selv slå efter i bisættelse, det er stykke 119 til 121, det er idealisterne, det er den lille tue, der vælter det store læs. Det kan godt være, at det ikke er ret stor, men det er det, der sker. Og de går også i flok, men hvad er det for en flok, de går i, siger Martine? Det er sandhedens flok, og de er kun sammen, de er kun bundet sammen på grund af sandheden. Sandheden. Det er meget vigtigt med det ord sandhed. Man har endda skrevet en bog, der hedder, hvad er sandhed? En sætning, hvor Jesus står og siger, nej, det er Pilatus, hvad er sandhed? Hvor han står og skal vælge mellem, skal jeg henrette ham der eller ham der? Fordi jeg kan ikke se nogen skyld ved den mand der, skal jeg have. Og det kunne jeg slet ikke forstå, hvad jeg skulle. Så sandhed er noget meget, meget vigtigt, og inden for åndsvidenskab er der noget, der hedder en absolut sandhed. Fordi man har vi er jo kommet ind, og jeg kan nogen tale om det i. Jeg kan ikke huske, om det var Jes, eller den pokker, der var der talte om det med sandheder der. Det var nogle af jer tidligere i foredragsholdere i ugen. Sandhed. Der findes også inden for åndsvidenskab absolute sandheder. Ligesom der inden for fysik og matematik, at 2 og 2 4, det betvivler vi overhovedet ikke. Men der findes absolute sandheder. Men det her med at bede for dem, som krænke eder og forfølge eder, den er godt nok sejt. Jeg tænkte meget på den i de der 10 år, vi havde retssag. Krænkeædere og forfølgeædere.
med pengebøder og dit og datten og dyn. Og det har, det, hun var et eksempel i mit liv. Det er mange andre. Det er også den med boligforeningen. Og det kan være alle mulige steder, man oplever sådan nogle ting der. Ikke? Ja, jeg oplever det også i forretningslivet, hvor folk de kan krænke en. Det er jo en god øvelsesplads, hvor øve sig i at blive krænket, og blive forfølgt af en, men udkonkurrerer hinanden, eller hvad fanden man nu finder på at gøre. De andre er en afstradierende, eller hvad de finder på at gøre. Så man beder for dem, man skal altså gå ned og bede for dem, vi ikke, altså dem, der er det slemme ved os, det er en hård lyser, ikke? Vi skal bede, ikke bare for, at vi får det bedre selv, men vi skal bede for dem, som krænker os og forfølger os. Vil det så sige, kan man så retorisk spørge sig selv, skal det betyde, at vi skal arbejde sammen med dem? Ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis, men vi kan bare bede for, at de kommer på andre tanker, de bliver mildere stemt imod os. Og Martinus sagde jo også altid, brug bønnen for eksempel, når du skal møde et andet menneske og fremlægge en sag, at vedkommende er åben over for det, du vil sige. Altså, man lytter til dig, det bliver modtaget, så ikke de tænker, jeg forstår ikke, hvad han siger. Altså, så man ligesom lægger, altså, vi kommer på bølgelængde, før vi skal mødes. Jeg har mange eksempler på det, hvor jeg også havde nogle familiemedlemmer for nogle år siden. Mange år siden. Mere end 20 år siden. Og der kunne jeg kunne bare ikke med nogen. Der var nogen, jeg ikke kunne med. Og så tænkte jeg, inden jeg går ud af sengen, så ligger jeg lige og beder lidt kærligt på det. Og så møder jeg lige præcis op ved Netto, her i København et sted. Der møder jeg lige præcis de der mennesker, vi får nærmest støder ind i hinanden op i indgang og udgang. Og så fik vi sådan kom til at bønne sådan en måde, og så blev hele dagen godt bagefter. Så det kan komme på de pudsigste måder. Det kan på de pudsigste måder. Men bed for dem, der krænker dig og forfølger dig. Og det kan være hårdt. Man kunne tænke på 2. verdenskrig og jøderne og alt det der. De blev forfulgt af nazisterne, eller hvad hedder det, jøderne, de blev også forfulgt af Stalin og Lenin og alle dem der, eller kulakkerne over i Rusland, eller der skulle slå 10 millioner ihjel, fordi de ikke ville være kommunister. Altså der kunne man sige, at de blev også krænket og forfulgt. Hvad kunne de så gøre? De kunne sætte sig ned og bede for deres forfølgere. Men vi er jo ikke sikre, at de slap for deres ledelser, men de kunne bede for dem. Så det er, jeg synes, det der i sig selv, det kunne man jo holde en helt udviklingsproces på en hel weekend. Man kunne tage torsdag, fredag, lørdag og søndag. Man kunne gå dybt i det der. Det er dybt, som bare pokker. Så, okay. Jeg spørger noget? Ja, selvfølgelig. Kan man ikke bare bede forsynet om, at altså nu har jeg problemer med min nabo, ikke? Kan jo. Du så ikke bede forsynet om, at jeg giver lov til at straffe ham? Fordi det er det niveau, han er på, og sådan her. Nå jo, altså man kan bede om, hvad man har lyst til. Men jeg vil prøve at gøre det lige på den måde. Han er ikke rigtig klog, min nabo. Nej. Han har også tævet mig. Ja. Jeg vil råde dig til, at du var bedt forsøger om, at du beskyttede mod ham, mod hans tanker og hans handlinger. Han fokuserer det på et andet sted. Han går ud og slår græsplænene, og noget andet, han kan rette af på. Altså, jeg vil i hvert fald ikke bede om, som hvad var det, I sagde, Karl Marx, at vi skal bare hævne, ikke? Vi skal bare hævne, skal jeg hævne. Og være en rigtig mand og hævne, ikke? Være en rigtig viking. Jeg vil godt svare på det spørgsmål. Det sidste, jeg så har aftalt med ham, det var, at vi sluttede fred, ikke? Jo. Hvad skete der så? Ja, så var der mere roligt, ikke? Jo. Men altså, ja. Der kommer stadig nogle dumme ting ud af hans mund. Ja. Kan du prøve? Ved du, hvad Martinus sagde om det der med, når du bliver folk, står og overøser dig med fornærmelser? Så er det ligesom du får lidt mudder på frakken. Det er den fornærmelse, ligesom mudder, der er det side på frakken, og så lader det tørre, og når det er tørt, så børster det bare af. Han gjorde det, han blev jo også fornærmet. De kaldte jo Martinus alt muligt. Ja. Altså fra det bedste til det værste. Han var blasfemisk, og han var, jeg ved ikke hvad. Der var en hel liste af skældsord jo. Det var en liste af skældsord, som havlede ned over Martinus. Men han tog det bare helt roligt, for han sagde, det var da meget værre, hvis det var sandt. Ja. Han havde jo den der eksempel på, nej, jeg vil cirka, men Michael, nu er du ny i alt det her. Jeg synes, det er et veldig godt spørgsmål, du stiller, og jeg synes, det er vigtigt, at man beder om beskyttelse mod sådan mennesker, og at de kommer på andre, fordi det hele den der gengældelseslov, der siger Jesus jo, eller Gud, han siger jo til Abraham, eller hvem det er, hævner ikke leder af elskelige. Det tilhører mig. Karmaen, det kommer Gud tilbage med. Det
Det, vi behøver slet ikke at kunne spekulere på det. Vi kan bare gå væk fra det. Vi kan også nogle gange bare gå væk fra det. Okay. Ja. Så min karma er sådan, så jeg har fortjent sådan en nabo. I lige øjeblikket måske. Sige. Men du har nogle Michael, du har nogle læreplads lige her. Lige præcis her. Ja, ja. Så kan du lære noget af det. At vi må lige trække os lidt fra det. Jeg havde på Øresundskollegiet, kan jeg også huske, det var på Hvidovre Hospitalskollegiet, der havde en, der bare skulle spille musik hele natten. Ja, ja. Fuldstændig sindssygt. Ja. Og jeg skulle jo op og arbejde. Altså, vi boede jo det, de der små på huset der, bum, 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 bum. Og han var jo også lidt på stoffer og sådan noget. De kørte bare på det øjeblikket. Og jeg måtte jo bare gå ud, og jeg gik ud og talte med ham ude i køkkenet. Vi havde delt jo køleskab. Ja. Ligesom her. Ja. Og så gik jeg ud og snakke. Jeg var den eneste, der gik ud og snakkede med ham, fordi andre sagde, at han havde bare noget sådan der. Ja. Bare ud og snakke med ham, så kunne jeg faktisk få ham til at finde videre. Vi har jo den eneste to samtale med ham. Ja. Dialogen. Og det er faktisk mange gange det der, at når vi bliver udsat for sådan nogle voldsomme mennesker, så trækker vi os bare. Og fordi det er sgu for anstrengende. Så trækker vi os og går væk. Og det er faktisk det, vi ikke skal gøre. Vi skal faktisk bede om, jeg kommer lidt på det lidt senere, vi skal nemlig bede om mod til at gå ind i dialogen. Det er, hvor det er muligt at gå ind i dialogen. Det er ikke altid sikkert, at gå ind i. Det er en dialog med min nabo masser af gange. Ja. Det kan godt være, at jeg også har kaldt ham noget, men jeg var i hvert fald dialog. Jeg var i hvert fald dialog. Husk det. Husk det. Ja. At vi skal gøre det på den gode måde, når på vi kommer i samtalen. På den gode måde, uden vrede. Vi skal prøve at få det igen. Vi skal prøve at styre vores, altså få vores vrede ned, så vi kan sige det. Martinus havde jo den situation, og det har jeg nævnt tidligere foredrag. Han holdt foredrag på instituttet, og så var der en bilforhandler nede på hjørnet af gaden der, Marienlandsvej. Og han udstillede jo biler om søndagen, og så parkerede alle de der mennesker foran han bilhandlers biler, og så bad han møgsuger ham bilhandler, og gik op og gik op til døren til Martinus Instituttet, og der var låst og lukket, det var foredrag, og så stod han og sparkede på døren med sin støvler. Ikke? Ja. Og så gik Martinus jo ud til ham og siger, hvad han ville, og så om ikke vi bare kunne flytte de biler, så hans kunder kunne se hans biler. Og så sagde de andre, han er op til skrækket som Martinus, inde i forhallen i instituttet, og så sagde de andre, du må sige noget til ham, Martinus, sig noget. Martinus kunne bare lade ham læse af, og bare læse af. Og sagde ikke et piv, noget som helst. Og han havde jo aldrig nogensinde hilst på Martinus før. Han havde også gået op og sagt, at Martinus var skyldig der. Og så sagde Martinus, jeg var jo skyldig. Jeg holdt jo foredrag. Og jeg inviterede 100 mennesker, eller 200, eller hvad det var. Og så blev de parkeret alle deres biler, så blokket fra ham bilforhandler, så han ikke kunne sælge sine biler. Så selvfølgelig var jeg da skyldig i det. Jeg sørgede for, at forretningen gik i stå. Så han kunne da godt se, og siden den dag, så hilste han på Martinus hver gang. Brug den op med det samme. Op med det samme, lige så Martinus. Han fik respekt for Martinus, fordi han håndterede ham rigtigt, mens de andre sagde, du skal bare give ham krudt, altså du skal bare gå til ham. Men så havde han fået en fjende i ham. Ja. Så han snakkede bare med ham? Han talte sig fornuftigt med ham og sagde, kan I lige gå ud og flytte deres biler? Ja. Sådan. Så kommer vi til den der. Der er lige Per. Ja, vi tager lige. Yes. Alt det der på de fire linjer der, det er betalt om i cirka 40 millioner. Og der vil jeg fortælle, at Jan Schultz har holdt et udmærket foredrag op i Thisted. Ja. Og det var om de første fem linjer i livets bog. Ja. Hele foredraget, det drejede sig om de fem, seks linjer der. Det var fantastisk. Ja, men man behøver ikke at bruge en masse ord på det. Det blev analyseret helt til bunds, ligesom gør her. Ja, men det er jo nemlig det, vi nogle gange får lyst til at gøre. Der er John Steinbeck har skrevet en fantastisk bog, der hedder Vredens Duer. Ja. Og der, jeg mener, det er den. Han har skrevet mange fantastiske romaner. Kæmpe store amerikanske forfatter, en af de andre største. Og han skriver Vredens Duer, og der er fire mænd, jeg kan ikke huske, om det er fire eller fem mænd, de går ind hele deres liv, årti efter årti, og ser, har de bibelmøde en gang om ugen, og der diskuterer de én sætning, fordi om der står kan, skal, må eller bør, vil ændre deres liv i nogle valg, de har truffet tidligere, dramatisk. Det er én eneste sætning, og det er et eneste ord i én sætning, så hvor man var fumlet i oversættelsen. Ja. Så man vidste ikke, om der skulle stå det ene eller det andet. Kun et ord. Det kunne have fire betydninger, og det kunne have være fire, og det var sådan nogle bibeltroende mennesker, de tog det sgu alvorligt, det der, der blev sagt fra Jesus mund. Så man, det kunne, det er nemlig få dårligt skæbne ved det der, hvis der stod skal eller kan eller må eller bør eller hvad det nu stod. Så det, der kan, en hel bog handlede om én sætning, et ord i én sætning, i én bog. Og den her fik Nobelprisen, ikke? Nå. Ja, men så kommer jeg til
noget med Martinus også siger her, nu skal jeg selvfølgelig lige passe på min tid også, og det er jeg slet ikke klar over, hvor jeg er henne. Så jeg er et kvarter tilbage. Men nu Jesus, Martinus citerer Jesus om tilgivelse, og der er Peter, en af apostlene, spørger Jesus, hvor mange gange skal jeg tilgive? Skal jeg tilgive 7 gange? Nej, siger Jesus så til Peter, apostlen. Ikke indtil 7 gange dagligt, men indtil 70-20 gange dagligt. Og det vil sige 490 gange, ikke? Og det vil sige, i virkeligheden siger man altid. I alle situationer. Og det er jo en rigtig stor lærdom for os alle sammen, fordi det kræver jo noget. Og det kræver jo også, at vi har ro, vi har en indre selvstændighed, så ikke vi bliver hyldet ud af den, og taber hovedet, eller hvad man siger. Eller får for kort lunte. Så det, men det er en kæmpe træning. Og jeg siger til åndsvidenskaben, at jeg havde rigtig godt til mig mange, da jeg var i 20'erne og 30'erne. Det lykkedes mig at drosle det rimelig ned med tiden. Rimelig ned. Men hvis ikke jeg havde haft den der tyngde energi, så havde jeg heller ikke kunne præstere det, jeg kunne. Fordi jeg har handlekraft. Det er jo det gode ved tyngde energi, at jeg har handlekraft. Men det kan blive for meget gode, og bedre kan flyde over, hvad man siger. Altså, og lunden bliver for kort, og jeg ved ikke, hvad alle de der slemme ting. Ikke? Vi kender det godt, vi kan tage på hovedet. Ikke? Så vi skal tilgive og tilgive og tilgive. Og han siger, at vejen til kosmisk bevidsthed er at tilgive. Wow. Og så har vi her. Og så har vi... jeg har tænkt over, hvad skal der til? Jeg sad lige og fik lommefilosoferet med mig selv og Helvede og Michael i går derovre. Hvad kan man gøre? Jeg var ude for en oplevelse, som det kan godt være, at vi skal slukke kameraet og fortælle om. Yeah. Men nu vil jeg lige tale om det. Jeg brugte bønnen. Det har længet mig. Udfølg. Skal vi slukke? Nej, ikke lige nu. Jeg kommer til det, men jeg siger, når vi skal slukke. For det handler om det her med idealisterne og hvad hedder de andre? Pragmatikerne. Det er det, jeg vil tale om pragmatikerne. Det vil handle om, egentlig tale om stykke 119-21 i det bisættelse. Jeg vil råde jer til bare, hvis I ikke gider at læse bogen, så læs de 3 stykker. Fordi vi er den lille tue i det der i de 3 stykker. Og den kan I godt meditere rigtig meget på, de der 3 stykker i bisættelse. Men det vil sige, jeg brugte bønnen, og så går jeg til den næste slide, så vi slukker først, når vi går og fortæller historien. Fordi den tåler... Martinus siger, at alt skal kunne tåle dagens lys i den her sag, og enhver sten skal kunne vendes. Og det vil jeg godt lige brainstorme for. Jeg bliver nødt til at have lidt for længere spilletid, 10 minutter eller sådan noget lignende, fordi i 20 startede jeg også med at spise lige før. Så hvis jeg får mig til 15 minutter, så vil jeg være rigtig glad. I sad jo og spiste, mens jeg skulle stå og forberede mig. Men det har jeg tolereret, og det har jeg tilgivet. Så nu kan I også tilgive til mig. Jeg over tiden. Fordi det er vigtigt, det jeg vil sige om det. Det er meget vigtigt. Det er så vigtigt, at det ikke tåler dagens lys i den offentlige forum, vi oplever. Men det er vigtigt, at I er orienteret om, hvad der sker mellem idealisterne og pragmatikerne. Pragmatikerne. Altså, når jeg beder om at vide, hvad klokken er, så vil jeg vide, at den er 12:15, i stedet for, at en, der kommer og siger, den er cirka 12. Jeg vil helst have præcis besked. En pragmatiker er en, der siger, den er omkring 12. Men en idealist, han siger, at der er 5 minutter og 30 sekunder over 12. Så det er ligesom det, der det er præcis. Det er noget, der er skarpe og original og præcis. Okay, hvad skal jeg manifestere inde i mig selv, når jeg skulle tage de samtaler? Det gjorde ligesom Ingemar med en hel masse andre. Vi beder nogle bønder, når vi kommer herop, og vi bliver beskyttet mod alle mulige tanker. Men ikke vi bør være beskyttet mod de gode tanker, jo. Vi kan være beskyttet mod vores egne negative tanker. Vi kan falde i sortsyn og pessimisme og... depression og er alt muligt, frygteligt, ikke? Så vi kan sådan jeg bruger nogle bestemte indre øvelser selv, når jeg gør det, og ligesom mange af jer andre, vi beder om, at vi får for eksempel en form for dialog med de her mennesker, som helst vil undgå os, og føler lidt, vi er på tålt forhold, på tålt ophold osv. Og så hvad manifesterer jeg med mig selv? Jeg kører ind, og så siger jeg, at jeg beder mod til at gøre det her. Fordi jeg ved godt, at jeg kan være en tøvstrækning nogle gange. Og så er det ikke altid, at man gider det, man orker det, man vil det ikke. Men det kræver meget, og det er også, man vil have. Men jeg beder om at have mod til at gøre det, der er nødvendigt. Og så det bruger jeg bønden til, selvfølgelig. Ikke? Og så er jeg taler sandt. Det er det, jeg siger. Også jeg bevarer...
Jeg er afbalanceret, når jeg siger til mig. Fordi det er noget, der kan trykke så hårdt, og har trykket så mange årtier, så man tror, det er løgn. Og så derfor bruger jeg sandhed, beder jeg om at tale sandt, og så beder jeg om at ture samtalen. For de fleste vil bare løbe væk, og det gider jeg ikke, og nogle gange har jeg også tænkt på sådan en før. Jeg kan huske min ekskone, vi boede heroppe i 1992, så sagde jeg, jeg var oppe og se, hvad der sker på terrassen. Så sagde min ekskone og min nabokone, de sagde, vi vil ikke med dig op, så sagde jeg, hvorfor ikke? Nej, fordi de kom fra sådan nogle meget kommunistiske familier, og alle var lige, og de tog det helt bogstaveligt. Vi er alle lige, ikke sådan, men sådan, helt vandret. Vi er lige. Så sagde de til mig, de vil ikke med dig op. Det var 1900, vi talte om 1992, det er mange år siden, ikke? Det er 30 år siden. 93, de vil ikke med dig op, de sad og spiste nede i huset. Men jeg gik derop. Hvorfor sagde jeg? Fordi de holder hofter op. Man holder hof. Nå, men jeg vil bare høre, hvad der foregår. Jeg sætter mig bare ved bordet og hører, hvad der sker. For jeg er da ligeglad, om de holder hof. Men det kunne de mærke på stemningen. Jeg var bare så naiv og dum, så jeg kunne slet ikke se det. Så jeg bullerede jo bare ind i det. Og så tænkte jeg, at vi alle lige. Fordi det kan godt være, at jeg ikke stemmer på de der kommunister, men jeg er det. Jeg har altid sagt, at jeg er kosmisk kommunist. Det er åndelig kommunist. Vi deler med dem, der skal. Jeg stemmer ikke. Fordi dem, der i min gymnasietid var kommunister, de var alle sammen ræve. Røde, men de er jo ræve, blå og sorte alle sammen, når jeg møder dem 40 år efter. Så er de jo direktør i alle de store firmaer, og sidder nede der hvor og træver CO2-penge op og alt det der. Altså, det giver ikke en hammerslag på det der færdigheder på det der begreb. Kosmisk kommunisme, det er det rigtige. Nå, men så skal vi ture samtalen. Og det, jeg skal også manifestere mod nogle gange. Og det var der det var der faktisk en seer. Jeg kom ind på en, du skal lige huske det med mod, hvor det kom fra. Det kom, da jeg var 7 år, der lærte jeg det. Da jeg var 7 år. Og det er, fordi jeg videre en healingstegner mand, der siger, Mads Jensen, tror jeg, han hedder. Jeg kunne ikke ind og fik sådan en tegning, så siger han, mod, det var mod, det fandt ud af, at du var 7 år. Og jeg havde fuldstændig glemt det. Jeg var nemlig ude i haven i et kæmpe, kæmpe stort træ, og vi vedede om, at jeg kunne komme højst op i det der træ. Og jeg kom højst op. I det trækker alle de andre kravlede bare ned igen. Så kom jeg op, så kunne jeg finde, at jeg kom ned. Og så begyndte solen at gå ned. Og så kom min far ud og sagde, hvad så laver du der? Så siger han, kan du ikke hjælpe mig ned og komme en stige? Så sagde han, du er kommet op, du kan også komme ned. Det er dit problem, du går ind og spiser. Og solen gik ned. Og så tænkte jeg jo alt muligt under min far. Så tænkte jeg, selvfølgelig kom jeg ned igen, uden at brække benene. Men det var jo bare langt ned, og jeg vidste ikke, hvordan jeg kunne komme ned. Så sagde han, det lige præcis i det træ, da du var 7 år, der lærte du modets kvalitet, at du skal nok klare det alene, uden din fars hjælp, og uden at komme stille. Han var da faktisk godt over for det. Og senere, da jeg talte om hans opdragelse med mig, så sagde han, at man kunne se, at jeg havde gjort noget forkert, så sagde han, ikke, jeg kunne ikke. Han har hærdet mig til det, så jeg har modet. Altså, jeg kunne i dag, jeg kunne ikke se det. Nu kan jeg se det. Nå. Så samtale, ture samtale, og hvad skal vi tale om, når vi er de her to grupper der med idealisterne, der vil det originale, hvad er idealisterne? De vil jo selvfølgelig have originale værker, de vil have originale love fra Martinus Instituttet og sagde, at de her love, som Martinus sagde, der må overhovedet ikke ændres. Der må heller ikke ændres i bøgerne, og der må ikke ændres i lovene, og så skal vi have indført de nye, sagde han, de nye, sagde han til. Jeg ved det fra Rolf Elving og fra Ove Voldby, som jeg har besøgt i årtier. Han sagde til de her kære rådsmænd, at I skal indføre det nye. Det vil sige, den nye verdenskultur skal indføres. Det der skal indføres. Den nye verdenskultur. Og det prøver vi, selvom vi er så med en ben i det gamle, så prøver vi så godt vi kan at indføre det nye, de nye principper. Jeg er selv forretningsmand i 15 lande og alt muligt. Og som Dalai Lama siger, hvis du skal indføre, du skal afskaffe noget, så skal du være ekspert i det først. Så inden i forlivets skole, der er der ingen forretningsprincip. Ingen forretningsprincip. Fordi der har vi en anden kasket på. Det bliver vi simpelthen nødt til at have. Så det nye, hvad skal vi tale med den anden gruppe om? Vi skal tale med dem om det nye. Hvordan får vi det egentlig i sagen? Alt det nye, det kærlige, det originale, lov, originale bøger, alt skal være originalt, og vi skal tænke på en ny måde. Vi skal ikke forretning, vi skal jo have en form for, jeg ved ikke engang, hvad jeg kalder det, men det er en form for samarbejde og teamwork, og hvordan vi nu gør det. Alle er i princippet lige her.
Og så har vi Martinus, hvad siger han til her? Jo, den kom jeg, under samtalen i går, der kom jeg blev mødt af, af den her påstand, der ser sådan ud. Ja, den der, vi skal være venner, for da jeg så kom med mine argumenter, så ville jeg vide, at vi skal være venner. Så sagde jeg, I glemmer bare lige i jeres struktur på, at der kom, Martinus har skrevet, det har han skrevet, men så skrev han komme, men sandheden står over venskabet. Og så kiggede jeg ind i vedkommende øjne og sagde, det er det, skrev Martinus. Sandheden står over venskabet. Tyk lige på det. For sandheden skal stå over venskabet. Det kan ikke være noget, vi siger. Altså, det er jo ligesom Stalin, der ville have videnskabelige fremskridt derovre med nogle tomatplanter, og hvad fanden det var, han lavede. Så lavede han bare sundhedsvidenskab, fordi han ville bare... Det var lige, det var ikke noget med videnskab at gøre, men han ville være min yndlingsvidenskabsmand. Han skal have en pris for det. Det var jo fint, som var lavet alt sammen. Så det, ja. Ja, så det er jo faktisk, mens sandheden står over venskabet, der er det vigtigste. Det er det vigtigste. Det er det, hvorfor? Ja, sandt. Præcis er sandheden. Det er det vigtigste, og det er rigtig svært at holde. Og tale om sandheden, hvis man ved, hvad det er. Jeg var i den her lykkelige situation, men jeg prøver lige at moderere mig, og ikke have kort lunde og være venlig og rar. Jeg skal slukke, og så tænde igen, så vi har det med. Ja, vi gør slukke lige for den der. Nu kommer det vigtige. Så.